Hvor er du flot. Og må jeg se, hvad var det, du fik i håret? Det var sådan en her, prøv lige at se. Fordi at, da vi var på bakken sidste uge, der fik du den her over i. Så du valgte en anden i dag. Hvor er den flot. We are not your ordinary family. Hej, kat. Hvor er vi henne? Sommerland, Sjælland. Prøv at se, skat. Der er æsler. Kan du se æslerne? Nej, det er ikke æber, det er æsler. Når man må æbe. Det ved jeg for. Ej, det er heste dernede, men dernede, der er det bare det æsler. Jeg ved ikke, om der kommer flere, men æslerne går helt dernede. Og du skal fange 15 ænder, skat. Åh, det var meget godt. 6 point. 2 point. Du mangler 3, skat. Så mangler du 3. Så er vi lige her på den her pizza-restaurant. Og hvad var det du for den bamse, du valgte før? Da du vandt til i andet spil? Og så er buffeten derinde, og så går man bare ind og tager. Og så... ja, det er pizza-buffet, ikke har det? Så skal vi over i børnelandet. Herovre. Er det her også, skat? Åh, du har en arme! Hej. Hvad er det for en forlystelse, vi sidder i nu? Vi sidder nemlig i... Åh nej. Hvorfor er det, den drejer rundt? Jeg bliver rundt tosset. Hvorfor er det, den drejer rundt? Nå, vi sidder i hvert fald i en tekop lige nu. Så følger jeg lige med Holly rundt nu, hvor hun prøver svanen, og den er færdig lige om lidt. Så er vi lige inde i badeland. Og ja, vi har lige været ude og bade i godt til tid, og nu tror jeg lige, vi skal ud og bade lidt igen. Det er ikke helt, selvom der er masser af mennesker herinde, er det ikke helt varmt i dag, synes jeg. Det er lidt koldt. Men børnebassinet er varmt, og når solen er på, er det varmt. Det er i hvert fald de der 20-21 grader, tror jeg. Så nå, vi vil hoppe ud og bade igen. Og må jeg se, hvad var det, du fik i håret? Det var sådan en her, prøv lige at se. Fordi at, da vi var på bakken sidste uge, der fik du den her over i. Så du valgte en anden i dag. Hvor er den flot.
se hjerte. Wow, skat. Fik du også en tatovering? Wow, en glimmer-tatovering. Og du lavede også et armbånd. Hvor der står Louie og Nemo, som er din hund. Så du fik bare det hele i det svinketeater, skat. Og nu skal du have en is. Hvad er det for en is, du spiser, skat? Astronaut. Astronautkugleis har du i. Skal vi lige i mini-lejland igen? Ja, fordi jeg skal se, hvor stor den der pillebakke er. Holly, hun vil gerne se, hvor stor bakken er på ormen. Men herover er mini-lejland. Ja, ja. Ja. Er det ormen, vi skal kigge på? Hun kom da højt op, hende der. Har lige prøvet at se, du kan komme helt op. Du må godt prøve en tur med, så bare tryk på knappen. Hoppe. Hoppe. Men køl, det kan være, den kører hurtigere lige lidt. Så tror jeg, så skal du trykke igen, skat. Så kører du. Jeg tror, det er fordi, den kører fra... Den stopper der og sætter af og starter her, men der står ikke nogen i kø. Så jeg tænker, det var fint, hun tager en tur mere. Den eneste, der prøver den, Harley. Yeah! Meget sjovt, den eneste. Ja, det er også ved at være lukketid. På vej ud af sommerland. Og hvor skal vi lige hen nu, inden vi skal helt hjem?
så vi slutter lige af på McDonald's, ikke? Vil du ikke sige tak, fordi I så med?